Velkommen til dette seminar om de skjulte juveler i AdWords. Vi vil gennemgå en række små tips og hurtige forbedringer, som kan være med til at gøre en rigtig stor forskel for dig i din AdWords-konto. Det er jo sådan, at når vi laver de helt store optimeringer og kæmper med de mere avancerede features i AdWords, så kan vi sagtens glemme de små ting, som kan være med til, som sagt, at gøre en rigtig stor forskel. Vi vil gennemgå 3 ting i dag, og agendaen er følgende. Det er sådan, at i løbet af sommeren, der var rigtig meget solskin, og det er jo super. Det betyder, at folk er udenfor, og de søger på mobilen. Faktisk for helt op til 40% af alle søgninger direkte fra mobiltelefonerne i løbet af sommeren. Så der er ikke nogen tvivl om, at kunderne er derude, og at de søger på deres mobiler. Og når nu det er tilfældet, så kan vi lige så godt sørge for, at vi er så relevante for de her kunder som overhovedet muligt. Og det vil vi vise præcis, hvordan man gør. Nummer 2 ting er at tilføje engelsk som sprog i din kampagne. Og grunden til, at det er rigtig, rigtig vigtigt, er, at alt afhængig efter, om man søger på google.com i stedet for google.dk, eller om man har engelsk som sprogindstilling, hvis man er logget ind i Chrome, så kan det være, at maskinen, systemet tror, at man er en engelsktalende kunde. Og medmindre du har engelsk slået til i din kampagne, så kan vi ikke vise annoncer til dem. Og for de fleste annoncører vil det faktisk være mellem 10 og 20% af trafikken, og et relevant trafik inden for landets grænser, som vi taber på den her måde. Den sidste ting, vi vil snakke om, er en helt ny feature fra Forbedrede Kampagner, som kan være med til at sørge for, at dit vigtigste søgeord, dine mest relevante søgeord, altid udløser en annonce, hvor den kan blive set øverst over søgeresultaterne, der hvor forbrugernes opmærksomhed er, når de søger efter dig. Det viser vi også, hvordan du gør. Lad os hoppe lige ud i det. Vi laver en fremragende mobilannonce, som kan være med til at skabe optimal relevans for de kunder, du får ind via mobilen, sådan at det er dig, der får de relevante klik, og ikke konkurrenterne. Det første, vi skal gøre, er at vælge den kampagne, hvor vi gerne vil lave en relevant mobilannonce. Det kan du gøre herude i venstre side af din AdWords, lige under alle online kampagner. Bare klik på den kampagne, du gerne vil lave en annonce til. Lige så snart du klikker på kampagnen, så åbner den sig op, og du vil kunne se alle de annoncegrupper, der er under kampagnen. I det her tilfælde er der kun én. Klik på den, som er mest relevant, og hvor du gerne vil lave annoncen i dag. Lige så snart du klikker på annoncegruppen, så ryger du automatisk ind under søgeordstabben her i den lysegrønne række af tabs lige over grafen. Vi skal selvfølgelig bruge annoncetabben her tegnet med en rød cirkel. Det næste skridt er at klikke på ny annonce. Alt afhængig af din indstilling i AdWords, så kommer du enten direkte ind på tekstannoncen, eller skal du lige vælge tekstannonce i den drop-down menu, som kommer. Så vil du blive præsenteret for den her firkant, hvor du kan se, at under de 5 linjer, hvor vi kan ændre i teksten på annoncen, der står foretrukket enhed mobil. Alt du skal gøre er at sætte et flueben i den, så kan du se, at annonceeksemplet det ændrer sig. Og i det her tilfælde har vi også ændret teksten lidt i annoncen. Og ideen er her at lave en særlig mobilspecifik call to action. Det vil sige en aktiv opfordring for, at kunden skal gøre et eller andet, som er værdifuldt for dig. Her har vi valgt se mere direkte fra mobilen. Du kunne også have valgt at skrive køb direkte fra mobilen, eller ring til vores ekspertteam, eller hvad det nu er, som du rigtig gerne vil have kunden til at gøre. Lige så snart du er tilfreds med annonceteksten, så er det eneste, vi mangler sådan set at trykke på gem annonce. Når du har trykket på gem annonce, så vil du kunne se, at annoncen optræder ved siden af dine allerede eksisterende annoncer, og du kan nemt se forskel på dem i og med, at der står mobil i parentes under annoncen, så du kan se, hvad der kører hvor, hvad der tager hvilken trafik. Dine gamle eksisterende annoncer vil stadigvæk tage den desktop-trafik, der er. Den næste ting, vi vil se på, det er de her sprogindstillinger, hvor vi sigter mod at fange de kunder, som er relevante for dig, som søger inden for landets grænser, men som systemet tror er engelske, fordi vi som danskere er ret tilbøjelige til at bruge google.com i stedet for google.dk for eksempel. Det vi gør her, er at trykke på alle online kampagner først øverst til venstre inden for din AdWords. Det gør vi ligesom for at komme hen til det rigtige sted. Hvis du lige er logget ind på AdWords, så er du allerede der. Det næste vi skal gøre er så at trykke på indstillinger i den lysegrønne række af tabs lige over grafen, som her er helt flad. Lige så snart du får klikket der,
så vil du kunne se en oversigt over indstillingerne på alle kampagnerne. Her kan vi se, at der er nogen, som står til engelsk og spansk, nogen, der står til engelsk og spansk og engelsk. Vi skal selvfølgelig bruge den, hvor der kun står dansk, eller kun står et enkelt andet sprog. Hvis du klikker direkte på her, hvor der står dansk i det her tilfælde, så bliver du taget direkte ind til den indstilling under den rigtige kampagne, hvor du gerne vil tilføje engelsk. Du vil blive præsenteret for den her boks med alle de forskellige sprog, som du kan indstille i forhold til. Her skal vi bare sætte et flueben i engelsk, men hvis den her ikke allerede er åben, så kan du også bare trykke rediger under den underoverskrift i indstillingerne, som hedder sprog. Lige så snart du har valgt engelsk, så er alt vi behøver at gøre sådan set at trykke gem. Nu kører din kampagne også på engelsk, og du får den relevante trafik med, som vi snakker om. Den sidste ting, som vi vil gennemgå i dag, er at sørge for, at du bliver set på det allervigtigste søgeord. Det er sådan, at ikke alle søgeord er lige så gode for dig. Her har vi lavet et tænkt eksempel, hvor du skal forestille dig, at du er en busforhandler, og du har kun 2 søgeord. Det ene er et meget bredt søgeord, bus, og det andet er et meget specifikt søgeord, som er køb bus 2000i, som er lige præcis det, du gerne vil sælge, her illustreret af den her meget fine Google Bus. Det er sådan, at hvis man søger på bus, så kan der selvfølgelig være mange grunde til det. Det kan være, at man gerne vil bruge noget offentlig transport, det kan være, at man vil leje en for en dag, men hvis man derimod søger på køb bus 2000i, så er det klart, at det sandsynligvis er en kunde med en købsintention, og det er altså en kunde, du er mere interesseret i at få fat i. Sådan her sørger du for, at du så altid bliver vist på det søgeord. Før du kommer herind, der skal du selvfølgelig klikke på den kampagne, hvor du gerne vil finde et vigtigt søgeord, og så skal vi ned i den annoncegruppe, hvor du rigtig gerne vil finde søgeordet. Du kan se, at du er kommet ned det rigtige sted, i og med at søgeordstabben her i den lysegrønne række af tabs lige over grafen er hvid. Lige så snart du er kommet derind og kan se dine søgeord, så skal vi have fat i den grå firkant, der hedder budstrategi, som ligger lige nede under grafen. Lige så snart du har klikket på den, så kommer der en undermenu, og du kan klikke på administrer alle budstrategier. Det første skridt er nemlig at oprette den her budstrategi, før vi kan sætte den til at virke på et søgeord. Når du kommer herind, så kan du klikke på den grønne firkant, hvor der står plus ny budstrategi, og her skal du vælge den næstøverste, den der hedder mål søgeside placering. Det er herinde, vi sørger for at lave en budstrategi, der sørger for, at du ligger nummer 1, 2 eller 3, det vil sige i toppen, der hvor de fleste lægger mærke til den annonce, som du gerne vil vise dem. Den har et standard navn. Vi har her valgt at kalde budstrategien vigtigt søgeord. Du behøver sådan set ikke ændre så meget mere, fordi de her standardindstillinger, som er inden for målsøgeside placering, er allerede dem, vi skal bruge i forhold til, hvad vi gerne vil lave i dag. Så du behøver sådan set bare trykke gem, når du har givet den et navn, som du kan genkende. Nu skal vi tilbage til søgeordene for at vælge det vigtige søgeord, som vi rigtig gerne vil sætte den her budstrategi til at virke på. Det kan du gøre ved at klikke på alle online kampagner øverst venstre i din AdWords. Nu er vi så kommet tilbage ind under søgeordene, fordi vi klikkede på alle online kampagner, og her har vi sat et flueben, som I kan se i køb bus 2000i, det søgeord, som vi gerne vil sætte budstrategien til at fungere på. Du klikker så bare på budstrategi firkanten, som er den grå firkant lige under grafen, og klikker vælg en budstrategi. Hvad end det var, du gav af navn til budstrategien, kan du nu se, at den ligger her. Du klikker sådan set bare på budstrategien og trykker gem. Det er alt, der skal til for at sørge for, at dit allervigtigste søgeord, det altid udløser en annonce, så længe der er budget til at vise den. Det var de 3 skjulte glemte AdWords-juveler, som vi gerne vil vise dig i dag. Og hvis du får implementeret alle de her ting i din AdWords-konto, så vil du få mere relevant trafik fra potentielle kunder, som du før var afskåret fra på grund af deres sprogindstilling. Den trafik, der kommer fra mobilen, vil få en højere relevans, og du vil få mere ud af den, og så vil du altid blive vist på de vigtigste søgeord. Jeg vil sige tak for i dag, og jeg vil ønske dig alt muligt held og lykke med din AdWords, og jeg er sikker på, at med de her ændringer, så går du en endnu lysere
juli møde, som jo er en rigtig stor tid for de fleste forhandlere. Tak for i dag.